Junior-VM slutter med fartdisciplinen Super G for både herrer og damer. For Christoffer Faarup var det sidste chance for at måle sig blandt de jævnaldrende, og målet var klart for start nummer 79. Det vil nok være top 50. Det vil være rigtig, rigtig godt. 110 skiløbere til start, og Christoffer er her som nummer 79 efter et par timers ventetid, parat til start, og forhåbentlig uden en forstyrret ved styrtløbstræningen, i hvert fald opsat på at give den gas. Kører godt på toppen og kører rigtig godt ud over hoppene og altså får lavet noget godt skiløb og rammer lidt skævt over en enkelt kant, hvor jeg ikke kan se på den bagved og skal lige rette op for at komme ind i sporet igen, men ellers så sidder det der. Umiddelbart et glimrende løb. Baneforholdene taget betragtning med det høje startnummer, slutter Christoffer Faarup godt 6,5 sekunder efter Sloveniens nye verdensmester Boštjan Kline på en placering som nummer 70. Jeg synes faktisk ikke, det er helt galt. Jeg synes, det er den rigtige vej, det går, og de er gode, dem man kæmper mod, ikke? Så man må bare give den gas, ikke? Og træne, og så blive bedre, og så er det måske endnu nærmere næste år. Den. 5, 4, 3. Junior-VM slutter også godt for Jina Mo Lange. Det gælder igen om at få en bedre placering end startnummeret. I dette tilfælde nummer 54 blandt 75 startende. Startnummerne indikerer en slags placering på verdensranglisten, så et hvert avancement er ligesom i tennis eksempelvis en fordel til kommende ranglister. Og i måleområdet kan hun konstatere en samlet placering som nummer 32, og dermed 3 top 40 placeringer blandt verdens bedste juniorer. Der er meget plads til at gøre det bedre, men så jeg skal bare gå hjem og træne hårdt og så på igen. I think it was very good that we were here. The main goal for this our racers is like in 2 years actually for Christopher and Marcus, and in 3 years for Ina and Charlotta. So that was very, very good, I think. Jeg kan begynde det her junior i VM var jo sådan lidt, hvor de virkelig kunne få lov at måle sig lidt med de jævnaldrende. Hvordan var I tilfredse med resultaterne efterfølgende? Vi er meget tilfredse med den præstation, alle 4 løbere præsterer. Vi er også tilfredse med de løbere, som ikke gennemfører deres løb. Kvad det, at de jo alle sammen ligger som førsteårs deltager i den her type konkurrence. Hvilke erfaringer er det, I tager med videre fra sådan et junior-VM? Fordi det må jo give nogle erfaringer at gå ud fra. De erfaringer, vi tager os med, det er, at det kræver et kæmpestort stykke arbejde at komme op på det niveau, som de har. Og det bekræfter det store talentarbejde, som har ligget op til den deltagelse, som de nu har deltaget i. Det vi så også står lidt tilbage med, det er, at vi har 4 individuelle atleter, som er bosat over hele verden. Og dem skal vi på en eller anden måde have knyttet tættere sammen, så de også fremgår som det hold, som også fremgik af den reportage, som vi så her. Jeg ved godt, du ikke kan svare for dem, men jeg går ud fra, at de også får noget ud af det her, de er aktive. Det må også give nogle erfaringer i bagagen til dem. Jamen helt sikkert. Det er jo en unik oplevelse at komme ud og måle sig med de bedste. Mange gange i træning ligger du og træner i en træningsgruppe, men at komme ud og køre mod de bedste i verden er jo en unik chance. Men du fortalte før, vi overhovedet viste det her, og vi snakkede også lidt om det nu, at de er bosat 4 forskellige steder, hvor der er nogle bjerge, de kan stå på ski på. Hvad er det for et liv, de lever, de her unge mennesker? Jamen det er jo et liv, som vi som, hvad skal man sige, almindelige mennesker har lidt svært ved at forstå. Det er jo morgentræning, det er et liv med intensiv studier ved siden af, og så er det tunge træningspas på bjerget. Men hvad er det for noget skole, de kan tage, mens de render rundt og står på ski? Heldigvis for de her 4 atleter, der snakker vi om, at de alle sammen er bosat, hvor de kan kombinere uddannelse og deres skiløb. Alle er i gang med en ungdomsuddannelse, alle klarer sig særdeles godt. Vi har senest fra Jena, som har straight A's i alle hendes aktiviteter, så det er meget flot, det der foregår. Men hvordan kan I ligesom hjælpe dem, når skolen så er forbi, og de skal til at vælge, om de skal satse fuldstændig på skisporten, eller om de skal noget helt andet? Det vi kan, det er, at vi kan motivere dem til at nå op på et niveau, så der er et reelt valgmulighed til, når de står for enden af deres talentperiode. Det er jo opløftende at se, også, du siger også, det gode resultater, men hvad skal vi sådan på sigt forvente os af de her unge talenter? Jamen, vi skal forvente, at det ikke er kun af de 4, vi ser om 4 år igen, når vi nu nærmer os Sochi. Vi skal forvente, at der er flere i fødekæden, som vil være i stand til at køre op med de bedste i verden. Så der er noget at se frem til? I allerhøjeste grad. Det er godt. Tak fordi du vil komme her i dag, og vi glæder os til at se meget mere til de her talenter i fremtiden. Det er jeg glad for.
Dermed er der ikke mere Min Sport i dag, men husk, du hele tiden kan gå ind og læse masser af historier fra små og store sportsgrene på dr.dk/Min Sport. Og har du en idé til et Min Sport-program, kan du skrive til os på drminsport@dr.dk. E-mailadressen kan du også finde inde på Min Sport hjemmesiden.